Det her, det er Ludvig. Han er lige blevet flyttet. Han har været på ferie hjemme, hvor han er vokset op, fordi han skulle flytte sammen med hans mennesker. Og så mens vi har gået klart i hans omgivelser, så har han været på ferie der. Og han ligner jo en, der har det skide godt. Altså, det gør han jo. Han ligner en, der virkelig er faldet til. Men hvis man kender Ludvig, ligesom jeg gør, som hans allernærmeste gør, så ved man i virkeligheden, så er Ludvig bare en bangebuks. Han er så bange i virkeligheden. Men han bruger strategien fake it till you make it. Og i nat, der var jeg lige ved at lukke ham ud, da jeg skulle op og tisse om natten. Fordi jeg troede, han var helt cool og helt faldet til. Men da jeg vågnede i morges og kiggede på ham, så kunne jeg godt se, at det havde været for tidligt, hvis jeg havde lukket ham op. Så det var godt, at jeg ikke havde gjort det. Men det der med at fake it till you make it, når man er lidt bange, det er faktisk en rigtig god strategi, hvis man går lidt bange nede i maven. Så kan man lige lade lidt som om, og så kan det være, at det går det hele lige med.